damer og herrer, er et, og alt derimellem, er et julestemningsbarometer. Ja, og det bruger man selvfølgelig til at måle sin julestemning. Og det man gør, det er simpelthen bare, at man tager det her rør, og så puster man herned, ned i den her trakt, og så kan man måle, hvor meget julestemning man har i det. Skal vi prøve det? Jeg har glædet mig som et lille barn juleaften til at byde jer alle sammen velkommen til familiejulekoncerter med alle de her fantastiske, dygtige børn i børnekoret. Ja, det er lige. Og så selvfølgelig selveste Sønderjyllands Symfoniorkester. Svagelig her.